Fodboldsæsonen er slut for os alle, i hvert fald med klubber. Og Homer Football, som vi jo kender dem, har jo været så rare at lave noget, der hedder top 100 mål for sæsonen 21-22. Den er 16 minutter lang, hvilket vil sige, jeg kommer til at lave det her i to parts. Hvilket vil sige, part 1, der ser vi de første 50, part 2, der ser vi de sidste 50. Og hvis vi ser mig at uploade den, lad os sige onsdag allerede, jamen så smid like på den her video. 300 likes, og jeg uploader en part 2, hvor vi kan se det. For nu, der skal vi have set de 50 første Homer Football, linken i beskrivelsen som altid. Og der er jo ikke så meget end at sige. Lad os komme i gang og se, hvad de har fået frem til os. Hvilket minder vi får. Jeg skal også sige, jeg ofte ser jo kun Premier League, faktisk. Så jeg er lidt spændt på at se, om der er nogle mål, jeg kunne glip af sådan i de andre ligaer og så videre. Lad mig høre, om der er nogen, der kommer til at mangle. Så må jeg også komme ned i kommentarer, for vi skal nok lige se par 2 også. Nu skal vi lige nyde de første 8 minutter her med de første 50 mål. Se, hvad det er, at han har i posen. Til os, selvfølgelig. Lidt reklame til at starte med. Er det nødvendigt, det er det ikke? Nå, lad os se her. Lad os se. Har han noget til os? Der er... Balotelli. Har I set der? Har han ikke noget musik på? Det er fuldstændig sindssygt mål. Jeg tror faktisk heller ikke, det er rækkefølge. Det skal jeg bare lige sige på forhånd. Så jeg ved ikke sådan... selvom den her måske er nummer 100, så tror jeg ikke, han har sat den som nummer 100. Det er det 100 bedste mål. Men vi ser bare... De 100 bedste, sådan, om det så er rækkefølge. Ej, vi kommer bare til at se gode mål i stedet. Vi bliver overrasket sikkert. Men Balotellis mål er sindssygt. Jeg tror også, han scorede 4 eller 6 mål. Nej, 5 mål eller sådan noget i den her kamp. Nu kommer der musik på. Theo Hernandez. Lad os se, den der ser af jo. Det før, det var der tyrkisk liga. Så lad os se her. Theo Hernandez er solo show, simpelthen. Han er en af de her type spillere. Jeg ser ikke nok ser af, men uff. Jeg har næsten aldrig set ham spille i virkeligheden, men jeg kender ham jo ud fra FIFA, ikke? Så det er sådan lidt. Men godt mål. Kovacic. Åh ja, selvfølgelig. Det der, det var jo det, jeg kåret i podcasten til at være. Og af gode grunde. Det bedste mål i den her Premier League-sæson. Jeg synes virkelig, det er godt. Altså sådan en klasse. Der er sådan flere detaljer i det. Med at skulle gå tilbage og lidt af hvert. Det er Scorpion Kick, det tager vi også gerne. Western United. Er det sådan, New Zealand? Australien? Jeg ved det ikke. Al-Nasra. Jeg har jo lyst til at sige, at vi er noget Saudi-Arabien. Ja, det er vi også med. Talisca. Han lige tager en lækker hæl der. Bang. Og han får det sådan bagset ned i jorden, som kører op. Det er Raider. Bang. Rudiger. Well, I mean. Fremover mål. Og der står også 0-0 på det tidspunkt. Og så er det jo bare med at gå galt for Chelsea efter det her. Men er jubelscenen der. De har også kørt på den på TikTok, Brentford, har jeg set. Det er ret grineren. Bang! Okay, Craig Noon, remember the name og sådan noget. Oh my days. Schalke! De er jo rykket op igen, er de ikke? Jo, jeg mindst de rykker op i Bundesliga igen. Lækker mig en god detalje. Og Bale for Wales, selvfølgelig. Wow. Kan jeg vide, hvor han kommer til at spille den næste sæson? Den er sådan lidt spændende på at se, fordi han er jo stadig en god fodboldspiller. Det er jo sådan lidt det. Payets mål her. Der er faktisk nogen, der snakker op til, at det her er sådan generelt sæsonens mål. Og jeg forstår det godt. Altså sådan bouncer så på. De ser ulækkert clean ud, det der. Reload det ting. Jeg har brug for at se det igen. Det ser så clean ud med Payet her. Fremragende spiller. Altså lidt op i årene nu. Fremragende spiller. Hvor fedt, der han spillede Premier League. For West Ham. Og så her. Den er Messi. Okay, Messi. Hvad så? Det var da dejligt, du også lige skulle være med i dag. Det ligner faktisk meget det mål, han scorede i Champions League mod... Var det bare hans sidste... Nej, det var ikke sidste sæson. I den her sæson? Jeg kan ikke huske det. Wow. Der blev faktisk... Den her kamp, der var fuldstændig sindssygt med mål. Altså sådan, Arsenal's mål var altså også fucking clean. Men jeg er færdig, den kommer med. Det er en sangspark, så det giver måske lidt ekstra. Angel Correa. Okay. Lige fra midten af. Helt sikkert. Hvad har vi her? Hvorfor står man i en præcision, der tænker, jeg plukker bare til den? Hvem tænker det? Det gør jeg ham bare. Man bare respekt. Odisic, selvfølgelig. Hvorfor er det, jeg føler, Odisic, han har bare sådan mentalt alle engelske hold. Så der går også det onde mod Tottenham for et par år siden. Hvad sker der her? Kommer lige igennem. Han ligner en venstrebakkamp der, så det er allerede nu imponerende, hvordan han formår at gøre alle de ting, han gør. Han kommer simpelthen hele vejen rundt om. Okay, og så meld ben også. What? Salah, også bare kontekst her, sådan, det er mod City, altså for fuck's sake, det er sådan, nogle af de bedste forsvarsspillere, har bare lige kørt rundt her med. Jeg ved ikke, hvad der er sket med Salah, er det efter Africa Cup of Nations, eller er de kvalet til VM?
føler slet ikke, at han har været den samme spiller, siden jeg ved ikke, hvad der er sket med ham. Jeg håber, han kommer tilbage back on sådan track i næste sæson, fordi, altså sådan, inden mod Salah, jeg vil bare gerne se gode fodboldspillere, så jeg kan spille god fodbold. Det er så synd for sådan nogen, som sådan Salah, som har været snakket op til Ballon d'Or og Mofi, så nu har han bare faldet sådan helt af på den lige pludselig. Det er virkelig bare gået efteråret, zoom, og så bare foråret. Det gik bare nedad. Det er lidt synd at se. Men det siger også meget om sådan, er det Hajis søn? Det mener det siger også noget om sådan, hvor meget mentalt det har at spille i fodbold, tror jeg. Altså sådan, også bare sådan som Rashford efter EM og så videre, har jo heller ikke været den samme spiller. Tielemans, kom der Arsenal, mand. Eller hvad? Nej, jeg ved det ikke. Nu må vi se. Det er fair. Jeg ved, keeper, det er også bare sådan, kan man blame keeper sådan, det er over midtbanen nærmest. Altså sådan, det var jo 60 meter. Bellingham, det er mega klimål der, ja, det har jeg set. Uff, og så chipper den over keeperen. Au. Okay, I skal også lige skrive en kommentarfelt med Pajet her, hvilket mål, der var bedst. Jeg tror, Pajet er stadig på min liste. Trent, der gør sin klassisk, der gjorde han også på Stamford Bridge for et par år siden. Uff. Vent, var det noget med, at han lavede Rabuna sidst? Nej, det gjorde han ikke engang. Nå, okay. Okay, men så var der faktisk... Men det kunne sparke ind, men det var bare ikke så meget overmålet. Og ikke så fancy igen. Hvad har vi her? Robertson, Shota. Shota også, hvad er der sket med Shota? Hvad er der sket med alle Liverpools offensive spillere? Eller sådan... Jamen så har de med Nissum sådan bare været decent altid, men han forlader dem jo så, altså sådan... Shit, mand. Det bliver spændende at se næste sæson. Åh, det er den her, der er så clean. Zoom. Ah, den... Den laver altså bare lige et eller andet for moonwalk og sådan noget med græsset der. Jeg ved ikke sådan... Det er så vildt at se sådan noget. Pellegrini. Bang. Den sidder også. Iskold frispark. Ja, tak. Det kunne godt lide. Åh, James Ward-Prowse. Jeg tror, det var ham, den her Yoko caller til at være årets mål. Men grunden til, at jeg ikke gjorde det, det var på grund af konteksten. Altså, de var vist bagud 3-0 eller sådan noget. Åh, der er endnu en, der gør det samme. Jesus Christ. For hvad? Kumos. Må være noget landshold. Ronaldo! Ja. Clean. Det ser så clean ud, det der. Går spark ind. Syg. Hvad har vi her? Chipper den lige op. Bang. Og bang. Gee, I like it. Det ligner godt nok en dårlig bane. Nkunku. Jeg håber lidt, at Nkunku skifter sådan til et eller andet, sådan, som jeg ser noget mere end Leipzig. Fordi altså, med de stats, han har den her sæson, jeg kan sgu godt se ham i Premier League eller et eller andet. Han virker godt nok som en farlig spiller. Lader sådan en assist mod Danmark der ved Frankrig. Man. Så kom Garner Cornelius. Policies, det er også godt lavet. Det giver mig sådan lidt, jeg ved ikke hvorfor, det giver mig lidt Bergkamp vibes det der. Det er virkelig godt lavet. Der er mange mål, der jeg har set før, men sådan, de er bare gode at rewatch. Sådan, jeg deler bare lige min oplevelse med jer. Hvad har vi her? Bebe! Det har jeg ikke set det der. Clean. Ah. Dirty. Hvad er der? Jeg tror også, han ligner en centerback om der, så det er sådan lidt. Hvad sker der her? Bang! Over mod det lange hjørne, sådan der. Det er fandme svært. Fair play. Så har vi Armstrong. Hvem er det mod dog? Det ligner noget FA Cup eller Carabao, det der. Lautaro Martinez. Lige op i hjørnet. Igen. Kampen var måske lidt halvafgjort der. Jeg tror, det sådan 88 minutter. Så jeg havde måske tænkt de sidste, da jeg havde fået skudt mod. Leipzig. Hvad skal til at se noget mere på den slinger? Det her, det er også bare fucking underrated mål, sådan det er de døende minutter, de skulle stå 0-0, og mamma ind tager det bare ned, som om det er intet. Og prikker det bagefter, så koldt lad. Virkelig godt af Kajanos. Uff. Igen, virkelig syg teknik. James Maddison selvfølgelig, på frispark. Jamen det er det. Han gør det bare. Han får det til at se så nemt ud. Enten så skal keeperen tage en god redning, som Ramsdale jo, eller så scorer han. Altså sådan, okay. Og han er der også forbi. Ja. Fedt nok, han, eller sådan, sygt nok, han tør egentlig. Sådan, det kunne fandme godt have været farligt, det der. Maximin. Altså, hvis han har sådan en consistent slutprodukt på, så skal han ikke spille Newcastle. Endda med de nye ejere, han skal ikke spille der, så. Så er der bare Modric, der spiller, som om han er 30. Altså sådan... Fair play. Uff. Kommer også bag ham. Hvad har vi her? Brodja. Chelsea's mand der. Jeg kan vide, hvad der sker med ham næste sæson egentlig.
Han startede sæsonen ret godt ud, hvad jeg mindes, men sådan, han faldt lidt af på den gjorde, ikke? Kramaric. Uff. Og jeg tror faktisk, jeg skulle tage lønskud finde igen. Men før, det går også bare igen. Hvad har vi her? Uff. Uzzolini. Jeg har sagt ham der i FN på et tidspunkt. Ja, han var decent. Han var decent. Cancelo. Nej, det, ja, det er sådan ret recent det her. Hvad jeg lige mindes. Lækker mål. Lækker mål. Hvad har vi som den sidste i dag? Ej, det er selvfølgelig Arsenal. Kom on. Lige med benene, Nicolas Pepe. Lægger den ind. Bum, Nketiah, der lige laver. Hey, jeg tror, han har lavet 3 eller sådan noget af de mål i den her sæson. Han laver dem hele tiden, følger i cupkampen og alt det der. Indtil han så begyndte at spille for os sådan, i ligaen og så videre, så lavede han altid dem der i cupkampen. Vi laver bare altid det mål, jeg ved ikke hvorfor. Det var part 1 af de 100 bedste mål i den her sæson. Hvis I ser part 2, så smid et like, så ruller den ud. Onsdag kan vi aftale, hvis den rammer 300 likes, tror jeg det var, jeg sagde. I må have en fortsat god dag derude. Lad mig høre i kommentarfeltet, hvad der har været det bedste mål so far. Jeg tror stadig, jeg giver den til part 1. Men I kan jo altid komme med jeres mening i kommentarfeltet. Kan I have en rigtig fed dag, have en rigtig fed uge, og ses vi i næste video. Peace.